Se her. Sådan, frem og tilbage sådan. Den tager nogle helt vildt gode billeder, den der. Skal det godt? Det er en god, tror du? Skal vi have lidt mere heroppe? Her. Det er simpelthen flot, det kan jeg se. Kan vi mærke nogle buler? Ja, vi kan lige mærke nogle buler. Så stopper vi lige. Ser vi lige med nogle buler. Det skal vi stoppe selv. Hvordan tror du, det er? Nu mærker den godt. Den er god nu. Ja. Skal vi så lave den, så den kan sige en lyd? Skal vi lave den til en fløjt, synes du? Ja. Rigtig sådan en med lyd i. Ja. Skal vi se, vi skal lige have den pusset lidt mere her. Så kan du tage den med i skolen. Vi skal lige have den pusset lidt heroppe. Så det bliver glat her. Så går vi over til høvelbænken og laver lyd i den. Så får vi se. Så skal du bare se. Nej, jeg skal lige have den. Vi skal have den store nær her. Jeg skal lige have den til at holde fri her i høvelbænken. Her på vejbænken. Sådan. Så går vi herover. Jeg skal se. Står du her, så kan du se, hvordan vi gør. Her? Ja. Så bruger jeg først saven. Ja. Så vil jeg lave det hul, hvor lyden skal komme ind. Nej, ikke helt. Bare lige lidt ned. Lige lidt ned i træet, og så den anden vej. Sådan. Ja. Og så skal jeg have en skarp kniv. Så skal jeg lave det hul, hvor lyden skal komme ud af. Det går da. Det er det godt. Ja. Det er yngste lærling. Ja. Vi er lige ved at lave en fløjte, som han selv har drejet på drejebænken. Nej. Ja, det kan jeg da godt se. Han har den rigtige kasket på. Ja, fordi det er jo vigtigt. Ja da. Hvis man skal være drejer, så skal man have kasket på. Ja. Sådan er det. Og når man har drejet i mange år, så bliver man drejermester, så må man komme og bowler. Så er det slut med kasket. Ja. Tror du, den dur nu? Ja. Vi prøver. Nej. Prøv. Men jeg kan få den til, nu skal du se. Vi skal nemlig have sådan en lille pinsel i den. Så den lidt over. Den skal helt over. Mor. Så skal det smides lidt væk. Det er der, hvor luften skal komme, når man pusser i den. Så skal vi have noget lim på. Får du en bold? Lim. Ja, for den skal limes fast, den her. Skal du bare se, så har jeg lidt lim hernede. Så tager jeg lim på. Og så bruger jeg lige min finger. Og så skal jeg huske, når jeg har det på fingeren, det er ikke her på bukserne. Det er her. Prøv at se, hvor mange gange jeg har taget mine fingre der. Hvad? Det er spændende, om det bliver til en fløjte. Så du har lavet mange fløjter. Hvad tror du, Valter? Far. Tror du nu? Må jeg prøve? Ja. Men nu skal vi have det skal saves væk. Og så skal han lave sådan, passer det lidt på din underlæb. Så det her. Saver vi. Så saver vi her. Sådan. Og så skal vi have kniven igen. Sådan der. Og så skal den også renses her. Og så skal den renses herinde i. Sådan der. Og sådan der. Far, hvornår må jeg få min chokoladebolle? Tror du, den er fandme flot? Okay. Skal vi have en snor i? Eller vil du have den i lommen? Jeg vil gerne have en snor. Skal du have en snor i? Ja. Nå. Så skal vi lige have en snor så lige også. Skal den hænge derovre? Men prøv, nej, det er da din. Du har jo lavet den, det er jo din. Når det er dig, der har lavet den. Så skal du se. Så skal vi have brugt et hul, og det her det er min boremaskine. Den holder jeg med maven her, kan du se? Og så holder
holder jeg fløjten her. Hvor er jeg på? Til min fløjten. Se, hvor er jeg på? Ja. Men der er også Sådan. Nej. Så skal vi have snor i. Ja. ja. Fordi når der er et hul til en snor, så skal der også være en snor i. Er du klar? Jeg prøver. Sådan her. Så sætter vi lige snoren her ind i hullet. Må jeg prøve det? Ja, det er jo fint. Må jeg også få en? Det du tror, du må. Må jeg så høre, om det dur? Ja. Og den har du lavet på en drejebænk på jeres lede. Hvad? Hvad siger du til farfar? Sakken. Det var godt. Du skal se, Karl, jeg har en her om til dig. Min bolle er der i. Hvad siger du? Og det er Valmand, hans bolle er der i. Den her er lavet til dig. Værsgo. Må jeg høre, om den dur? Ja. Det går den ikke. Gør det ikke? Må jeg prøve? Og ved du, hvad den kan så? Prøv at høre. Når man vipper øret, så siger den en helt anden lyd. Hvordan gør man? Man skal så lige bare lidt noget. Kan du ikke det? Sådan. Hvad? Må jeg prøve? Det kan være, at der ikke kan det. Må jeg prøve? Det var da mærkeligt, den ikke kunne, når du gør. Det er da underligt. Ja, det skal jeg have et fløjt ind i munden, når man gør det. Synes du? Ja. Du kan øve det lidt.